Velkommen til NIAS V-log om brug af droner i ingeniørfag, teknisk fotografering, opmåling, remote sensing. Hvad kan vi i dag med droner i digitalisering? Hvordan hjælper vi entreprenører? Hvordan hjælper vi bygherrer? Hvordan måler vi terræn? Hvordan implementerer vi brug af droner i forskellige ingeniørfag? Fantastisk. Og for lige at stille skarp på, hvor det her det er inde i systemet hen, jamen så hører det til i starten. Det er simpelthen den måde, vi indsamler data på. Ja. Og vi har en standard figur her, som viser det universelle dataflow, man har i stort set alle processer. Ja. Og der har vi helt over til venstre datafangst og indsamling. Ja. Og der kan I jo tydeligt se, den falder ligesom i to kategorier. Der er det, der foregår i felten, ja. Og så er der det, der foregår hjemme med skrivebordet og de adgange, man har der. Det fører sig over i et lag, hvor du har dataopsamling og databehandling og beregninger. Ja. Der går du alt fra harddisk og helt ned til cloud. Mm. Og så ud til højre har du så databrug og visualisering i nogle forskellige værktøjer. Ja. Så det vi snakker om, det er det, der ligger over i venstre hjørne. Vi starter over til venstre, og så hen over en række af V-logs, eller vil vi arbejde os ned igennem processen. Okay. Og jeg tænker at starte helt fra bunden af med, hvad for nogle droner? Hvordan er droneregler? Hvad må vi? Hvor må vi flyve? Hvor store må dronerne være? Hvad for nogle kameraer skal vi bruge? Så det bliver sådan lidt teknisk hen ad vejen, men jeg kunne godt tænke mig at starte vores første rigtige V-log med at tale om droneregler i Danmark. Hvad kan vi i dag? Hvad kan vi få lov at gøre? Hvor kan vi flyve hen? Og til det har jeg en special guest, ja. Som lever af at beskrive de her regelsæt og hjælper forskellige virksomheder med at få godkendt deres flyvninger hos Trafikstyrelsen. Ja. Og han kommer forbi hos os, og der så snakker vi lidt om de her nye EU-regler. Mm-hmm. Og hvad sker der her den første i første? Og så vil jeg have en gæst med i de fremtidige vlogs, der kommer, hvor vi så begynder måske at tale lidt mere specifikt om fotogrammetri eller droner, og hvad for nogle droner er gode til hvad. Og så få besøg af nogle specialister, for eksempel sensorer. Ja. Nogen, der ved noget om laserscanning, og nogen, der ved noget om fotogrammetri. Og gas. Gassensor. Ja. Ja, men vi prøver nu det hele vejen igennem. Perfekt. Men det her skulle gerne være introen til en serie af nogle små V-logs på 20-35 minutter. Alt efter, hvor glade vi bliver for at snakke. Perfekt. Det er godt, du. Så god fornøjelse. Nede i kommentarerne, hvis I har nogle ting, I gerne vil høre om, så skriv i kommentaren, hvis der er noget specielt emne, I godt kunne tænke jer, at NIAS kiggede på. Så gør vi det. Perfekt. Vi ses næste gang.